Ja, det var Rikke og Angus, et rigtig flot spor og følge ude. En dejlig hund, søger dybt og koncentreret hele vejen rundt. En opstart, hvor den er dybt og koncentreret, og den følger også første langside rigtig flot. Kommer ud til genstanden, hvor den heller så er den næsten markeret. Det er rigtig flot. Jeg har en lille bitte anke, det er dens opstart. Det er sådan en lille smule hektisk. Den kunne godt være en lille smule mere korrekt ude. Men ikke noget, som på nogen måde skal trække det her flot spor eller langside ud af fortrindeligt. Første vinkel ud tager den fuldstændig korrekt til fortrindeligt, anden langside igen. Rigtig flot arbejde til fortrindeligt. Den sidste vinkel er også i fortrindeligt. Den har en detaljetempo på vejen ud af det, men det er sådan lidt småtingklavlægning. Så har den en ganske kort periode dernede, hvor den lige kunne søge en detaljedyb, og så kigger den lige over. Kan du følge med, gamle? Ja, det kunne jeg godt. Og så følger den alle sporet rigtigt igen. Det er nogle få meter, det drejer sig om. Den er i et pænt SG, og sammenlagt så bliver det et fortrindeligt 98.